Så. Ja, du skal nok bare prøve, og så du skal nok bare trække sugeren helt ud, og så være parat til at skubbe den ind over. Der skal altså ikke spænde op i for mange omdrejninger, inden det der kommer olietryk på. Okay. Den skulle gerne sætte olietryk sådan inden for en... Du prøver? Du har hævet sugeren, ja. Ja. Gerne snart komme med noget olietryk. Nå, det er det. Så fik den for meget. Så prøver jeg. Ja. Nå, okay. Nå, det var meget slukket. Nå, ja. Jeg synes, jeg skal slå. Ja, du kan bare lade den stå og knurre lidt. Så. Okay, så bliver det nok det, jeg åbner det. Jeg tror, det er den der op under oliefilterne. Den ring der, den har jeg ikke spændt vildt meget, fordi jeg tænkte, ja, der løber olie. Nå. Altså der skal være nogle kobberpakninger noget derpå. På hvad? På den der båt. Kobberpakning? Ja, det er bare... Den går bare op og klemmer i sådan en gummiring. Ja, men bolden, Ja. der skulle gerne sidde en kobberpakning på. Det er kraftigt. Det må vi kan se. Ja, det starter da fint. Så går vi lige her med